det meste. Vi havde på et tidspunkt undervognen til en Chevy fra 67. De mest populære farver er sort, hvid og grå, men det er nærmest kun fantasien, der sætter grænsen for, hvilken farve skærnvirksomheden kan give forskellige metaller. Der kommer nogle sjove farver engang imellem. F.eks. en guldfarve. Medarbejderne og de mange farvevalg gør virksomheden til en af de største inden for pulverlakering. Hver dag kører der mange kilometer metal gennem produktionshallerne hos Hvilak. En stor del er aluminium, der ender som vinduer i byggerier rundt omkring i Danmark. Men maskinerne kan også klare meget andet. iPad-covers, spritstandere. Vi laver rigtig meget til mælkemaskiner. Reste, afvandingsreste, skruer, møbelbeslag, alt muligt. Før emnerne bliver lakeret, skal de forbehandles. Først bliver de rengjorte og affedtede. Det sker i lange vaskeanlæg, hvor stativerne med de ophængte metaldele kører automatisk igennem. Så holder vi hele tiden øje med, om det hele det kører, som det skal herinde. Og så herinde der er vi altid inde, hver gang vi er hernede i den ende, og kontrollerer, at emnerne de ser ud, som de nu skal. At de er affedtet ordentligt. Og det hele det hænger snorlige, inden det kører ind i den sidste del. Det herinde, vi lægger vores titaniumlag på. Hvilak står for Vestjysk Industrilakering, og virksomheden er stiftet i 1976 af Børge Lund Hansen. I starten med vådlakering, men i dag tilbyder Hvilak udelukkende overfladebehandling med pulverlakering. I 2013 købte den nuværende ejer sig ind i virksomheden. Jeg kom egentlig med i virksomheden, fordi jeg havde lyst til at være selvstændig. Jeg havde sådan et iværksætterting, som jeg skulle jagte, og så lykkedes det mig at komme i kontakt med den her virksomhed. Bjarne Blæsbjerg er uddannet inden for salg og markedsføring og kendte ikke noget til pulverlakering, da han valgte at satse på skærnvirksomheden. Jeg synes egentlig, at når man tager en dag ad gangen, og konceptet var jo egentlig klart, og der var dygtige medarbejdere og god kvalitet, så det tror jeg egentlig, overfra ned. I dag ejer Bjarne Blæsbjerg hele virksomheden, der har 45 medarbejdere. Produktionen kører hele døgnet, så der bliver arbejdet i treholdsskift. Omkring halvdelen af medarbejderne har en udenlandsk baggrund, og